Jeg lytter efter, når de studerende stiller spørgsmål. Fordi tit så kræver deres spørgsmål, at man ser stoffet fra en helt ny vinkel. Jeg lytter efter, når underviseren er engageret. Jeg synes, at på universitetet er det rigtig fedt, at man har forskere som underviser. Når de forsker i det emne, de underviser i, så er de rigtig engageret i det. Når jeg underviser eller fortæller om de ting, jeg forsker i, så håber jeg, at min egen nysgerrighed og mit eget engagement for de her emner vil inspirere de studerende til også selv at gå ud og søge ny viden. Jeg oplever Aarhus Universitet som et sted, hvor man kan få masser af faglig sparring, både hos undervisere og medstuderende. Og et sted, hvor jeg møder rigtig mange engagerede undervisere.